jeg vil rigtig gerne fortsætte min virksomhed, men selvfølgelig vil jeg også gerne have en familie. Hvordan gør man så lige de to ting sammen? Hvis man har mindre end et år på banen, når man skal på barsel, så kigger de på, jamen, hvad ligger der før. At være selvstændig eller iværksætter kan være forbundet med en ret stor økonomisk usikkerhed. En ting er, hvordan man kommer gennem stiftelsesfasen og årene inden virksomheden er økonomisk sund og stærk. Endnu mere kompliceret kan det være at få en eventuel barsel passet ind. For lad det bare være sagt med det samme. Barsel for selvstændige er langhåret. Hvis man har brug for at få klar besked om, hvordan man er stillet, er der ingen hjælp at hente hos myndighederne. De vil nemlig først tage stilling til, om du har krav på barselsdagpenge den dag, du går på barsel. Frederikke Antoni Schmidt er stifter og ejer af skofirmaet Rockamore. Sidste år blev Frederikke gift, og nu er børn kommet på tale. Alle andre piger vil nok blive rigtig lang tid i den der følelse af, sådan, jeg er lige blevet gift, det er fantastisk. Men for mig, der startede det bare en helt ny dialog, en helt ny, det åbnede en helt ny verden af dilemmaer, som jeg ikke havde tænkt over før. Frederikkes virksomhed er stadig ny og relativt lille, og det kan derfor være svært for hende at gennemskue, hvordan en eventuel barsel vil kunne lade sig gøre. Jeg vil rigtig gerne være iværksætter, jeg vil rigtig gerne fortsætte min virksomhed, men selvfølgelig vil jeg også gerne have en familie. Hvordan gør man så lige de to ting sammen? Det ved jeg ikke, hvordan man gør. Og jeg har ikke fundet nogen, der har givet mig et svar på det endnu. Hvis man er selvstændig og er den, der løber med virksomheden, den, der bager virksomheden, den, der har ansvaret for virksomheden, så kan man jo ikke bare gå væk i et år. Hvad sker der så med virksomheden? Så har du bygget helt vildt meget op, og så overlader du det til nogen, som selvfølgelig er dygtige og nogle mennesker, du har valgt at arbejde med. Men det er jo ikke dem, der har bygget virksomheden. Det er jo ikke deres virksomhed. Så det vil jo ikke give det samme resultat. Jeg ved ikke, hvordan man går på barsel. Jeg ved ikke, hvordan man vælger en baby over den anden baby. Kirstine Balotti er ansat i HK og har blandt andet rådgivning af selvstændige og iværksættere som arbejdsområde. Når man er selvstændig og skal på barsel, så afhænger ens rettigheder og muligheder af, hvordan man er selvstændig. Altså er man enkeltmandsvirksomhed med en CVR-nummer og bare sig selv? Har man en virksomhedskonstruktion? Har man et APS, IVS nedover? Har man ansat, har man ikke ansat, er man ansat af sig selv? De ting vil jeg spørge ind til først, hvis jeg skal afklare om personen, hvordan man er stillet i forhold til barsel. Kirstine er taget hen til Frederikkes kontor for at forberede hende på og rådgive hende omkring de udfordringer, der er i forbindelse med barsel for selvstændige. Fordi du er et APS, så er du formentlig omfattet af en barselsfond, som din virksomhed betaler ind til for dig. Okay. Det fungerer på den måde, at først så er der barselsdagpengene, og hvis du så tjener over barselsdagpengene, så kommer der ligesom et supplement, en byggesten ovenpå fra en barselsfond. Men hvad skal man rent praktisk gøre for at være barselsdagpengeberettiget, når man har et APS? Hvis man som selvstændig har valgt at have en selskabskonstruktion, for eksempel et IVS eller et APS, og ligesom har ansat sig selv i firmaet, jamen så bliver man i forhold til barsel betragtet som lønmodtager. Så der skal man jo lave en kontrakt med firmaet. Man laver en kontrakt med sig selv, hvor der står, jamen, hvordan er jeg stillet i forhold til barsel? Hvad for en løn får jeg i hvilken periode under barsel? Og så er det de sidste 3 måneder PT, at de kigger på, jamen, hvad har din løn været som lønmodtager? Og så bliver din sats beregnet ud fra det. Og rent praktisk sker der så det, at når du går på barsel, jamen, så søger dit firma refusion for udgifterne til den løn, du får. Og det, de kan søge, det er refusion af barselsdagpengene, altså de der famøse omkring 18.000 før skat. Hvis du tjener mere end det, så kan de søge om at få en ekstra refusion oveni fra den barselsfond, virksomheden nu er omfattet af. Det kan måske lyde enkelt nok, men spørgsmålet om barselsdagpenge kan rejse flere spørgsmål og bekymringer, når man er selvstændig. Hvis man er selvstændig og er den, der har alt ansvar, eller den, der i hvert fald er den mest ledende position i en virksomhed, hvordan kommer man så på barsel? Hvordan gør man begge dele på én gang? Det kommer an på, hvad for en virksomhed du har. Der er nogle virksomheder, hvor man måske kan arbejde lidt forud og have forberedt nogle ting for sine største kunder, og så holder man en lidt kortere barsel, og så starter man op igen på halv tid. Det er sådan, at som selvstændig, der kan man få 50% barselsdagpenge. Men der er kun de to satser. Så når du genoptager arbejdet 2 timer, så ryger du på halve barselsdagpenge. Samme regler gælder, hvis man har en enkeltmandsvirksomhed.
når man søger om barselsdagpenge som selvstændig enkeltmandsvirksomhed, så bliver man bedt om at oplyse, hvor mange timer man arbejder om ugen. Og det er på baggrund af det, man melder ind der, at man beregner, hvornår har du genoptaget arbejdet over 50%. Det vil sige, melder jeg ind, jeg har arbejdet 60 timer om ugen eller 50 timer om ugen, og så begynder jeg at arbejde 25 timer, jamen så er jeg, når jeg arbejder 26 timer, så mister jeg resten af barselsdagpengene. Har du en enkeltmandsvirksomhed, afhænger størrelsen af barselsdagpenge af dit overskud i virksomheden. Så hvis man er enkeltmandsvirksomhed med CVR-nummer, især hvis man er helt nystartet, så skal man tænke på, jamen hvad er det for et overskud, jeg har i min virksomhed? Fordi det er det, man vil blive beregnet barselsdagpenge af. Hvis man har mindre end et år på banen, når man skal på barsel, så kigger de på, jamen hvad ligger der før? Var du lønmodtager der, så tæller det med. Men ellers så er det dit overskud i virksomheden, som de beregner din barselsdagpenge på. Så derfor skal man tænke sig lidt om, når man laver sit regnskab. Er det her og nu, jeg skal trække alle de her udgifter fra, fordi det kommer til at give et mindre overskud i min virksomhed, og det overskud, jeg bliver beregnet en sats af på barselsdagpenge. Så det skal man lige have med i baghovedet. Jeg synes, det giver en ro at vide, at der er barselsdagpenge, men jeg synes, det er svært at forholde sig til, at det er så firkantet. At man ikke på nogen måde kan få lov at træde langsomt tilbage ind i sin egen virksomhed, eller at man kan have styr på, hvad der foregår i virksomheden, mens man er på barsel ved at møde ind et par timer om ugen. Nyopstartede enkeltmandsvirksomheder har jo sjældent et særligt stort overskud, og det kan give problemer i forhold til barsel. Men der er et trick, hvis man står i den situation. Når man er selvstændig enkeltmandsvirksomhed, så er der også en god ting i den sygeforsikring, man kan tegne som selvstændig via det offentlige. Det er egentlig en forsikring, der bare sikrer dig ret til sygedagpenge de første 14 dage sygdom, som du ellers selv skal betale som selvstændig. Men der ligger i den forsikring samtidig, at hvis man har tegnet den, så er man sikret mindst 2/3 barselsdagpenge, uanset om man så ikke har det overskud, der egentlig skulle til for at give den sats. Det vil sige, at man helt nystartet og samtidig overvejer at få børn, så vil jeg altid anbefale, at man tegner den, fordi så har man i hvert fald 2/3 barselsdagpenge, hvis man bliver hurtigt gravid, og man har en meget nystartet virksomhed, der simpelthen ikke genererer nok overskud endnu. Man kan sige, at hvis man er syg bare en uge om året, så har den tjent sig hjem i præmie, så det kan være en god idé under alle omstændigheder. Le Gammeltoft er iværksætter med flere forskellige virksomhedskonstruktioner under sig, så da hun ventede sit andet barn, var det svært at tilrettelægge, hvordan en barsel skulle se ud. Det der med barsel og livet som iværksætter, det er jo ikke altid lige nemt. Det næste bekymring, det er jo så sådan, hvordan man vender tilbage på arbejde. Når man ikke har tænkt sig at være på barsel i et års tid, som jeg selvfølgelig ikke kan, fordi jeg skal tilbage til min virksomhed. Og hende her, jeg kan ikke lige få en vuggestueplads til hende lige nu her. Hun er også for lille til det. Men så er der en ordning i det kommunale, der hedder privat børnepasser, hvor man kan sætte 2 børn sammen til at blive passet fuldtid hos en børnepasser, man selv kan finde, enten via kommunen eller en, man selv kan få godkendt. Og så betaler man samme tak, som man betaler til en vuggestue, og så lægger kommunen nogle midler oveni, så man kan lave en fuldtidsansættelse og få barnet passet, måske lidt tidligere, end der er plads i institutionen. Så du skal snart passes, lille ven, så jeg kan komme tilbage på arbejde.